Hej gamers, og velkommen til en rigtig god video. I dag der spiller vi Fortnite, og jeg får min første crowned victory royale. Og hvordan det gik, det kan I bare se. Det var noget af en rejse, det vil jeg sige. Jeg havde nogle problemer med en haj, blandt andet. Spoiler lidt. Jeg lå ikke i det game, men det var, ja. Det har været en træls dag. Hvis jeg kan få det der victory til sidst, så er nok kaldt videoen en rigtig træls dag i Fortnite, fordi... Holy shit. Ja, jeg har fundet ud af, at shotguns de lort. Altså, decideret lort. De er så dårlige. SMG all the way. Jeg kan bare ikke finde ud af at bruge en SMG, så jeg bruger stadig en shotgun. Ja, ja. Der går et par uger, så er bit buffet, højst sandsynligt. Så, ja. Ja, lad os komme i gang. Åh ja, vi har sgu allerede den der krone. Det er rigtigt. Det har jeg sgu da glemt. Det var, vi sluttede jo af med et win sidst. Rigtig flot win. Nok det bedste win nogensinde. Så... Ej, ja. Det var lort. Men, ja, det tæller. Okay, vi tager bare back-to-back wins. Så er det easy, så er det gjort. Det vil være mega nice. Det skal jeg. Men vi prøver. Det gyldne navn. Det forvirrede mig virkelig meget første dag. Det forstod jeg overhovedet ikke, hvad der skete. Jeg tænkte jo sådan, hvis man var level 100. Men det gav bare ikke mening, at der var så mange, der var i level 100 allerede. Jeg har jo ikke rigtig fundet et sted, sådan jeg godt kan lide at lande endnu. Så jeg lander bare sådan lidt her og der. Jeg kan meget godt lide shifty, fordi jeg kender det. Men det virker som om, at der er også mange andre, der godt kan lide at shifty. Vi lander lidt forskellige steder. Ja, SMG, de er lidt strong. Har jeg hørt. Jeg gider dem bare stadig ikke. Men jeg kan godt se, at det er nødvendigt, tror jeg. Fordi de er altså... Jeg har også en på, men jeg bruger den bare ikke. Jeg har aldrig været en SMG-spiller. Selvom det virker som om, at de er rigtig strong her gang. Men der er mange NPC'er her. What? I hvert fald to. Er det så de der bjørne, eller er der bare ved cuddle, det vil give mening? Hvor er der en? Jeg kan godt se SMG, de er måske ikke dumme. Det kan være, jeg skal begynde at bruge dem lidt, men så går der bare lidt tid, så de er nerfed, og så er der ingen grund til, at jeg øver mig at bruge dem. For jeg hader SMG'er, men jeg kan også se, at de, altså, når de skræmmer to skud af SMG, skræder lige så meget, som shotgun gør, så kan jeg godt se, at det er bedre. Mine fingre er iskold. Og selvom jeg holder en varm kop kaffe, så er det sgu ikke rigtigt. It's very frustrating, fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan. Jeg har et eller andet med, at... Men også om, nogle gange, ikke om sommer, men om... Foråret kan det godt være. Hvor altså, jeg har det varmt. I hele kroppen. Og jeg sveder. Men mine hænder og mine tæer, de er simpelthen iskolde. Og det kan godt være lidt frustrerende. Specielt når man spiller, fordi... fødderne, det er det, jeg kan overleve med. Men... Så kan jeg bare tyk sokker på eller sådan noget. Men det kan jeg ikke rigtig på mine hænder. Så kan jeg sidde og spille med grydevandre eller grydelapper eller andet. Men det vil også være semi-svært, vil jeg mene. SMG igen, altså det er... Okay. Hvorfor er shotgun igen SMG? Shotgun, det er jo lort! Ja, altså jo. Det virker bare ikke mere voldsomt, end de har været i andre år. Eller de andre før. Den skyder måske en lille smule hurtigere. Men den skader det samme. Middle team leader. Ah. Men det er så Cuddle Team Leader, eller hvad? Ja, yeah, Cuddle Team Leader. Hun sælger det. Det har de simpelthen valgt at tilføje, eller beholde. Okay, fedt. Nej. Hvad er en, der har købt den der? Hvad fanden? Maniac. Han no-scoped mig lige. Hvad at sige det. Han prøver igen. Han gør det igen! What the fuck? Gør det, prøv at finde mig igen. Han ved ikke, det der. Han prøvede igen. Han var irriterende. Det vil jeg sige.
Hvem fanden går efter... Noscope to gange og... Ja, super. Men det er jo smart nok faktisk et eller andet sted, for hvis han rammer, så skader han jo 80, og det er jo mere end en shot... Fuck. Det er jo mere end en shotgun gør. Må lige det tak. Så altså, på den måde er det jo en smart idé. Det giver bare ingen mening, at... Ja. Ja. Jo, det giver mening, at sniper skader mere end shotgun, men... You know what I mean. Den er der også. Nå, nå. Spændende. Får en begge ting. Det her, det den der SMG, den er frustreret. Okay, så dealer sniper, den er simpelthen... Okay, jeg skal lade mig kalde den dealer sniper, det er fordi, det er kaldt nu. Den er simpelthen tilbage. Okay, fedt. Der er også nogen af der snakker om, at der er 100% spawn rate på en lama hernede. Tror jeg, var det her? Nej, var det... Var det her? Jeg kan ikke huske det. Ej, det er crackshot. Hvor fanden var det sådan? Det er ham der... Lama-duden, han skulle være et eller andet sted, men jeg ved ikke huske, hvor fanden det var. Er det her måske? Ja, det er der, tror jeg. Der er en, der lander dernede, så det er jo tænkeligt. Hvad er den her crackshot? Jo, der er en lama! Jo. Okay, det er en meget sjov idé. Fuck, den skyder langsomt. 91, og så... Jeg læste, er det en ting... Passer det her? At det faktisk er hurtigere at gøre sådan der. Men det er at bruge en af dem. Så langsomt er den. Ja, det er, det er hurtigere. Holy shit. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvor, altså... Tredje gang, lykkens gang. Let's go. Der er to med mig. Spændende. Jeg tror, at jeg lige tager en af de her fine quad crashes, og så tager jeg den magt, jeg ikke lever en del af. Hvorfor ser alle quad crashes ikke sådan derud? Det synes jeg er lidt for dårligt, faktisk. No lama. Oh, hej. Holy shit. Ja, det er bare sådan en her. Man spawner ikke igen. Wait, what? Ja, shotgunsene skal de ikke have ros for i den her sæson, fordi... Eller den her, de her chapter er det vel. De er sgu ikke gode. De skal til gengæld meget ros for de her nye items. De her healing items. Som kan jeg godt lide. Specielt den her. Den her, den roser altså hver gang. Den synes, den er sjov det. Der er også tre vejen om mig. Hvilket er det der meget fedt. Hvordan? Jeg var ikke inde i mit scope. Okay, fedt. Mr. Goodping, let's go. Feel so good. Stor fan. Føl så godt. Tag alle væk. Ej, det er så godt. Så godt. Sådan er alle mine fights jo. De skulle lave nogle emotes, man kunne bruge, mens man slidede. Og så skulle de tilføje en med en guitar, så man kunne gøre sådan... Det var nice. Kom med min store drøm. Men er det selvfølgelig ikke over endnu, fordi der er ikke noget is på vandet nogen steder eller noget. Det går, hvor det kommer. Med pingviner, man kan klide på deres maver. Det ville også være nice. Ja, altså nu har jeg selvfølgelig ikke spillet duo eller noget endnu. Men at de har tilføjet en del ændringer der. At når man bliver rebootet, så, så glider man. Det er meget nice. At man kommer op og rifter. Man bare bliver tonset med det samme. Det synes jeg er en sjov idé. Og så at man kan... Hvad fanden hedder det? Reboot hurtigere, hvis man er flere, der gør det. Og man kan også...
rest hurtigere, hvis man fortæller at gøre det. Det er meget smart. Man kan bare ikke have nogen pæne ting. Ja. Ja, så kommer du også. Det er klar. What? Det er KS, det der. Ja, super. Feels good. Feels really good. Feels really good. Very good. Very good. Ja, det er lige mig, det her. Det er så fedt. No way, går for mig! Fucking... What the fuck? Ej, hvorfor? Altså, hvad har du mod mig? Legit. Tag nogle af de andre. Hvor man siger, men det er fandme teamings, det her. Oh my god. Så. Var det ude? Nej. Og så er der også en der. Selvfølgelig er det det. Ja, men det er klart. Ultra high ground, og så mange match har jeg heller ikke. Og jeg skal mod ham. Det er klart. Og så har han bare smadret af dem der, vi er derud. Fordi han er ude. Jeg kan ikke engang skifte. Ej, det var frustrerende det der. Han har 20 af de ved... Altså han har... Nej, han har mere end 20 foot. Han har også lavet kæmpe base af dem. Og så får han... Han har high grounden. Alle match i verden. Han får zonen. Og jeg kan ikke tage nogen af hans væg. Og... Jamen, det var typisk. Der er simpelthen en. Jamen selvfølgelig. Selvfølgelig. Selvfølgelig er der en. Bare landet 20 år for mig. Det er klart. Det er klart. Feels good. Yes. Og så... Hui. Ja, ned ad bakke af den der feature. Den kan jeg så meget godt lide. Men det, jeg synes bare... Tid er jeg ved at skvære dig ud over en kant, hvis jeg lige vil crouch og sådan kigge op. Det bryder mig ikke om. Det er en AI. Det er en AI. Som bare flickshotter mig, for jeg ved ikke hvor meget. Galt noget loot. Så havde 5 lamer på mappet. Måske 6, inklusive den der nede ved... Lamermand. Fed zone. Wait, I want that. Give me. Skulle ikke nok få mig dræbt, men altså... Der nede. Der. With. Hold da med det der. Det var ikke engang mening. Og hvis jeg nu lader... Nå, der er en over mig. Okay. Hvis jeg bare lader folk fejde, ikke? Og bare vinder uden at få nogle kills. Det er også nok... Princippet. Jeg har et kill, men det er fra en AI, så. Please, jeg har mere healing af ham. Det var, at jeg lige wasted en der, faktisk.
Yeah, jeg fik... Mine wins i det her sæson, indtil videre, de har været så skuffet. Men det har alle mine fights også været, fordi... Jeg har åbenbart ikke gode penge, så jeg kan ikke have nogen væg, og jeg har ikke... Jo, jeg har et skud... Udover i lobbyen, har jeg ramt over 100 med en shotgun i den her sæson. Altså, de virker bare lort. Men der går nok en uge eller sådan noget, så har de fundet ud af, okay, folk er gået over til SMG, fordi shotgun ikke er god nok. Og så enten så kommer de til at... Hvad for nok buff damage. Og så også eventuelt delay, fordi det er altså ikke særlig godt. Det altså, har der været så meget delay på en shotgun før? Det tror jeg ikke, der har været. Altså, det er næsten 3 sekunder eller sådan noget. Det er helt vildt på den der pump der. Den er okay på den anden, men det med, at den ikke kan skade over 100, det kan den måske, hvis den er guld, hvis man kan få den i guld. Det ved ikke engang, man kan. Ja, vi sådan, let's go. Vi fik den her rigtig fine emote, som du den, jeg gerne vil have. Og jeg har gjort det under skoften noget sidst. Men altså, sådan er det med det her skill-based matchmaking, fordi jeg ved ikke, hvad, jeg tror, de baserer det på wins, og jeg har en del wins. Men, altså, jeg var bedre engang, end jeg nu, fordi jeg gik med op i den. Nu spiller jeg spiller sådan bare, i gang der troede jeg, kunne blive god til det, og det kunne jeg overhovedet ikke. Men, jeg spiller bare for hyggens skyld, og jeg møder sådan nogle sweats hver eneste game. Og ja, så nogle gange, så tager man winsene på den her måde. Og når jeg ikke lige har fået den der emote før nu, så gør man det på den måde. Nå, men hvis du kan lide videoen, så må jeg meget gerne smide et like, eller så stor pris på. Og så må jeg også lige skrive, om I har fået den der krone, det har I sikkert. Jeg er bare lidt langsom. Jeg lover, hvis de er stacked, føler jeg. Så, og jeg rammer lidt dårligt også, men det er hvad det er. Ja, men I må gerne give videoen et like, eller så stor pris på, og så må have en god dag. Bye bye.